Jeg tror, man skal passe på med at være for smart på sin hjemmeside. Man skal passe på med at ville bryde nogle konventioner, bare for at vise, se, det kan vi også. Men nogen, de kan godt slippe afsted med det. Lad os prøve at kigge på et eksempel på det. Prøv at se med her. Her forleden, der skulle jeg en tur i Normal for min hustru, for jeg skulle lige købe noget for hende. Og jeg vil godt være sikker på, at de har det, som jeg nu skal købe, så jeg kan finde det, og ikke går forgæves for hende. Det gad jeg egentlig ikke at bøvle med. Så min hustru, hun går ind på normal.dk, og der er der så et sted, hvor der står indtast søgeord. Det vælger hun så at klikke på, og så sker der det her. Den hopper simpelthen herover. Det kan hun ikke forstå, så hun finder ud af at klikke tilbage, for lige at se, om gjorde jeg noget forkert. Hun prøver at klikke ved siden af, om der er mulighed for at indtaste søgeordet. Den hopper herover igen. Hun går lige tilbage en gang til og prøver igen. Så siger hun til mig, at der er noget galt her. Og jeg er jo hurtig, så jeg tænker, nej, der er noget galt med det, du gør. Lad lige mig sige det. Og jeg går på det samme inde på min telefon, og jeg klikker på indtast søgeord, og jeg ender herover igen. Det var egentlig noget mærkeligt noget. Hvorfor er det sådan? Ind på den store computer, og så se, om der er noget, jeg har overset, og så prøve at kigge på, hvordan det egentlig er der. Og da jeg så kommer ind på den store computer, så er det nok til det samme. Og på nuværende tidspunkt, så er der ikke nogen af os, der har læst, hvad det her det er. Jeg tror måske, det er sådan en 404 side. Det du leder efter, det har vi ikke, eller du har tastet forkert, eller en eller anden form for fejlside. Men nu prøver jeg så at læse, hvad der står. Og der står jo, hvad leder du efter? Og så er der en hel masse henvisninger til, at de hele tiden får nye varer ind, at der er nogle forskellige ting, man måske kan få hjælp til at finde ved at klikke på det, osv. Det er en sjov måde at lave det på. Det er en drilsk måde at lave det på, og det er jo det, vi kender normalt for til dagligt. Men kan din virksomhed, dit brand, også holde til at være fræk på den måde? Normalt, dem kender vi for at være frække. Vi ved, at det er dem, der er lidt løse i deres markedsføring. Altså, det er de jo ikke, fordi de er knivskarpe, men de er frække. Altså, de bryder jo alle konventioner. De skriver, at de har rigtig mange på lager, selvom man inden for alt muligt selvpsykologi siger, lad være med at sige, at I har for mange, fordi så får folk nemmere ved at tage beslutningen. De laver alle mulige frække ting. Så derfor, så tror jeg, at de kan slippe afsted med det. Men jeg tror, at du skal passe på med at lave alle mulige gåder på din hjemmeside, fordi vi er curlingbørn. Og når vi kommer ind på en hjemmeside, så vil vi gerne have, at det fungerer, som vi forventer, at det fungerer. Lad mig tage det her som eksempel. Det er et webbureau. Så har de lavet simpelthen sådan en notifikation oppe i deres menu, hvor der står et tal. Dem kender vi godt. Dem har vi på vores telefon. Personligt, så bryder jeg mig ikke om dem, fordi at de irriterer mig helt vildt. Fordi jeg vil bare have dem væk. Jeg er sådan en person, jeg kan ikke have sådan en notifikation stående, så de skal bare væk. Jeg ser det her, så også fordi jeg interesserer mig for hjemmesider, er jeg selvfølgelig nødt til lige at undersøge, hvad er det egentlig, der sker her. Så jeg går ind i deres menu, fordi det er jo der, den står. Der må være en eller anden, der fortæller mig noget her. Og i første omgang, så kan jeg ikke se, hvad det er. Så er jeg inde på nogle af deres undersider, så går jeg ind i menuen igen, og så kan jeg se, tallet det bliver mindre. Det vil sige, at hver gang jeg var inde på en underside, så får jeg ligesom vinget af, at jeg mangler ikke den længere. Nu mangler jeg kun 6, 5, 4, afhængig af, hvad det nu er startet på. Det var en gåde for mig, der fjernede den fokus. Jeg flyttede mit fokus væk fra at se, kan de her mon egentlig designe en webside for mig, eller hvordan skal jeg egentlig placere dem her i mit univers. I stedet for, så sad jeg og tænkte på, kan jeg vide, hvad det er for noget, de laver her. Og jeg tror, at vi skal passe på med at lave sådan noget. Altså Jakob Nielsen, han har jo sagt det, de fleste, de tilbringer langt den største del af tiden på andre hjemmesider end din. Så derfor så skal din hjemmeside ligne deres hjemmeside. Og det lyder kedeligt. Ja, men det virker. Normalt kan gøre det. Der er også andre, der kan gøre det. Det er ikke sikkert, at du og jeg, vi kan gøre det. Så pas på med ikke at følge konventionerne. Giv brugerne det, de forventer, når vi snakker brugerflade osv.